Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg står sjovt nok og skal ud af døren, lidt ligesom jeg plejer. Ligesom om, når jeg skal filme noget, så er det fordi jeg er på vej ud af døren, så skal der ske noget. Jeg står og skal op til karneval, op i Aalborg, og jeg håber på, at jeg kan få taget nogle billeder, og det er derfor jeg tager afsted. Jeg tænker, det kunne være en fed mulighed. Se om jeg kan få nogle gode billeder. Nu var de professionelle, der jo så godt nok sidste weekend. Det vidste jeg jo så, ikke? Så dem får jeg ikke lige nogle gode billeder af. Dem, der kommer derop i dag, er mere de her... de unge mennesker, som godt kan lide at spritte den og skal ud og fulde sig og alt sådan noget. Så det er sådan set dem, jeg skal op og se, om jeg kan tage nogle billeder af. Se om jeg bare i det hele taget kan tage nogle billeder af optoget og få nogle stemningsbilleder ud af det osv. Det bliver jo lidt spændende at se, om man kan finde ud af det. Hvis man ikke kan det, så er det også bare træls. Jeg har pakket bilen med lidt fotoudstyr. Og så er det sikkert brandhammerne mørkt herinde, som det plejer at være. Så lad os lige få åbnet op for den der. Og så kommer lige lidt lys ind. Sådan. Og så ind i automobilen, og så afsted op til Ålderen. Og så må vi se, hvad det bliver til i dag. Jeg har ikke den fjerneste idé om, hvad jeg kan forvente, eller hvordan det kommer til at se ud. Eller hvad der er i vente. Ingen idé. Så lad os komme afsted. Se hvad det bliver til. Intet våger, intet vinder. Sådan, så kom vi til Aalborg. Jeg er lidt spændt på at se, hvad det her det egentlig kan blive til, fordi jeg ved jo, at der er... Der er måske ikke helt blå himmel. Jeg tænkte lidt på min fejlpigmentering, eller hvad det nu hedder, fordi jeg er enormt rød i huden. Og fordi jeg er så rød i huden, så er jeg let ved at blive solbrændt. Rødt hår, solbrændt. Så jeg har taget en kasket med, og jeg har taget mit kamera med. Og så lige en ekstra side ting. I dag optager vi 4K, fordi jeg vil udfordre min nye computer, for at se, hvad den egentlig kan. Så det er jeg også lidt spændt på at se, hvad resultatet bliver af det. Godt, jeg springer ud af bilen og får hentet min taske, som ligger om bagi. Og så er det ellers bare ud over stæberen, og så må vi håbe, at jeg får en god plads. Det er noget med, at de starter 10, 9.30, 10, 11, et eller andet. Og så skulle de gerne være på vej over broen, så vidt jeg ved. Så klokken den er 10.11, og det tager alligevel noget tid om at gå op til broen herfra, fordi jeg er parkeret nede i industrikvarteret. Så lad os stadigvæk lige en god gåtur. Lad os se, hvad det bliver til. Jeg stiger stemme også. Velkommen til Aalborg. Så er vi afsted. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har set så meget affald før, udover inde på genbrugsstationen. Men der er det lagt i container. Her der ligger det bare ud over det hele. Der er stakke af barnevogn og trækvogn, og hvad der tilhører, det er fuldstændig åndssvagt. Jeg har aldrig set noget lignende. De er i gang med at rydde op i den ene ende, mens der festes i den anden ende. Ja, jeg vil op og fotografere. Jeg vil op og tage nogle billeder. Det er det, man gør, når man fotograferer, Brian. Det er også rigtigt. Jeg har brugt 1,5 time deroppe. Og altså, når jeg tænker karneval, ikke? Så tænker jeg ikke karneval som i almindelige mennesker, der går i en lang kæde og bare drikker sig fuld. Festvogne, der ruller osv. Når jeg tænker karneval, så tænker jeg Brasilien. Så tænker jeg flotte perletter, fjer, den slags flotte dansere, der danser sammen med en flok trummer, og så har de hver deres vogn med deres udsmykning. Jeg tror, det er det, der var her i sidste weekend. Jeg er ikke sikker.
Og så er jeg jo bare lidt på herrens mark, jo. Fordi det er det, jeg tror, jeg kom op til. Det her, det er almindelige danskere, der har iført sig et eller andet, og har en trækvogn med, og har en pose bajer med, og så drikker de sig fuld fra den ene ende af byen til den anden ende af byen, og så havner de op i Kildeparken. Og så sidder de så der og drikker og fulder sig og så videre. Og jo, det er sikkert skide sjovt, hvis man er med. Men jeg var deroppe for at tage billeder af pæne udklædningsdragter-agtigt et eller andet. Det var ikke det, jeg så. Det er ikke det, jeg tænker at forbinde med karneval, det her. Det er det aldeles ikke. Jeg er faktisk mellem mindre skuffet, så nu ved jeg, hvad det er, der foregår. Hvis jeg ikke tager fejl, så weekenden, for inden den her weekend, der er de rigtig professionelle-agtige hula-hula-dansere, eller dansere med fjer og alt det pjat der. Det kunne være dem, jeg skal tage op og tage billeder af ugen før det her druk-karneval her. Og så næste år, så selv deltage i det her druk-karneval, og så have det sjovt sammen med dem, man nu kender, og så lad det være på den måde. For det her, det alle folk er stange Bacardi lige nu. Og hvis jeg overhovedet skulle join dem, eller tilslutte mig dem, eller drikke sammen med dem, eller et eller andet den stil, så går de kolde, inden jeg overhovedet er oppe på deres niveau. Og hvis jeg skal nå deres niveau, jamen... Nej. Det gider jeg ikke engang, nej. Så jeg tror bare, jeg ruller hjem af i stedet for. Lidt en sørgelig oplevelse, men I kan lige se nogle billeder undervejs her. Jeg tænker bare, at det her det er mig, der tager hjemme og føler mig lidt ærget, lidt skuffet måske. Det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald ikke, hvad jeg forventede. Men der er masser af billeder. Jeg tror, jeg har 1000 billeder og sådan noget. Uden at kigge på mit hukommelseskort, så tror jeg, det er derhen, jeg er. Det er, hvad det er. Det er sådan, det er. Det var det. Der var ikke mere at komme efter. Jeg kører hjemme her. Det var simpelthen alt for mig i forhold til det med at tage billeder op i Aalborg til karneval. Aalborg karneval. Aalborg drukfest. Hvad man nu skal kalde det. Det var alt, hvad jeg havde at byde på. Desværre. Jeg fandt det ikke så opmuntrende, som jeg havde håbet på. Det kunne være, der skulle være noget alkohol indbord, så havde det været væsentligt sjovere. Så må vi prøve at se, om vi kan tage sammen til at lave en vlog om det næste år. Men der er vist kun en ting tilbage at sige fra mig. Det er tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Bzzz!